Hej, tak for at du ser med. I mandags der var jeg til foredrag med Nick Vujicic. Jeg er ikke sikker på at jeg udtaler hans efternavn rigtigt. Men altså, Nick, det er ham uden arme og ben. Og hold da op, det var et godt foredrag. Altså, manden er top motiverende at høre på. Altså, han kan virkelig inspirere en til at gøre noget ved sit liv. Hvis du ikke ved, hvem Nick Vujicic er, så gå ind på YouTube og så find ham. Der ligger masser af videoer af ham derinde. Og de er absolut værd at se. Nick har talt det blandt andet om at komme ind på et område, som jeg har faktisk tænkt ret meget over. Han spørger, nævn 3 vigtige ting i dit liv. Noget du værdsætter ret højt. For mig er det min kæreste, det er min dejlige søn, og det er mit helbred. Så siger Nick så, hvornår har du vist overfor omgivelserne, at det her, det er dine prioriteter? At det her er det, du værdsætter højt i livet? Hvis det er din familie, hvornår har du givet dem en krammer? Hvornår har du fortalt dem, at du elsker dem? Hvis det er dit helbred, hvornår har du så sidst dykket motion? Hvornår har du sidst spist usund mad? Hvornår har du besøgt McDonald's? Og helbred for mig var jo en rigtig vigtig prioritet. Men alligevel, så havde jeg lige besøgt McDonald's, lige inden jeg tog ind til foredrag. Det var ikke så godt. Så det her med at afspejle, at de her værdier skal afspejle, hvad man er, den levede jeg ikke helt op til. Og det har jeg virkelig tænkt mig at gøre noget ved. Jeg har tænkt mig, og kommer også til, at leve ud fra de her værdier. Jeg vil vise omverdenen, hvem jeg er, ud fra de værdier, jeg har, som værende vigtige. Så hele point med det her, det er så set, hvad er vigtigt i dit liv? Altså, få nu fokus på de prioriteter, du har i livet, og så leve efter det. Så hvis du ligesom jeg har din familie som en høj prioritet, og dit helbred som en høj prioritet, så lad det afspejle i den person, du er. Kommenter det lige den her video om, hvad du synes om den, og hvad din værdier er. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at høre, hvad jeres værdier er. Og så lad os skabe en debat ud fra det. Og husk nu at følge mig på de andre sociale medier. Altså på Facebook hedder jeg Coaching by JJ. På Google+, på Twitter. Og på YouTube, der hedder jeg bare Jan Jonsen. Så følg mig. Det vil jeg virkelig sætte pris på. Tak fordi du så med. Og have nu en rigtig god dag. Og forhåbentlig ses vi snart. Hej.